Og på det prøv. De har haft fornøjelsen af at træne. U 11 og 12. Og det er rigtig dejligt, Paul, og god at den indsats, I har øget. I har fået det til at fungere rigtig godt, og pigerne lige holdt ved med at spille fodbold, så det er rigtig skønt. Ja, så vil Paul og mig gerne sige tak for sæsonen 2011-12. Vi var 13 spillere i år. 9 fra 4. klasse og 4 fra 5. klasse. Vi har tilmeldt et 7-mandshold, og det egentlig passede rigtig godt. Vi har sådan lige skulle sidde over en gang imellem med Niels med skader og afbud, så har det passet rigtig godt. Træningsmæssigt, så er I nu rigtig seje tøser. Vi har været en sted med 11 og 13 hver eneste gang, så det er en rigtig høj træningsprocent. I har plads i at træne. Og så er I jo blevet de der en 10-11-12 år. Og så skal Paul og mig forholde sig til, at man som spiller har sin egen mening om, hvordan vi skal varme op. Hvilke træningsøvelser vi skal køre, hvor lang tid vi skal køre dem, og hvilke hold vi skal spille med, og hvem der skal stå i mål. Så vi har altid, hvis ikke vi kan finde ud af, så er det i hvert fald mulighed for at få noget input. Med hensyn til kampe, så har vi på hele sæsonen, der har vi vundet 3 kampe. Vi spiller en del uafgjort, og så har vi tabt lidt flere. Men I har hygget jer alligevel. Og I har altid holdt humøret højt, og jeg hørte i bilen på hjemme en gang, hvor I sagde, at ville jeg bare med at sige det til drengene i morgen, så pyt med det. Men så vil jeg også gerne sige tak til forældre for den opbakning, I har ydet kørsel og trøjevask. Tak til Jan Palm, som vi altid kan ringe til hos Danøj. Og tak til bestyrelsen for den opbakning, der er der. Og for det fine arrangement med 100-års jubilæum, det er jo en fornøjelse at være med til. Og så har vi et diplom til jer piger, og der skulle have et holdbillede på. Men det tager vi først i morgen, når vi er her alle sammen. Så det får I lige senere. Tak for nu. Ja, tak for meget. Vi vil gerne hjælpe jer. Ja, I skal lige blive op på at tage på, fordi... Nu skal man lige først også bevæge os lidt fra. Skal vi ikke lige give dem en hånd igen?